Jeg sidder her og tegner nogle strukturer, som er i græsset og lyngen. Og det er meget sjovt. Jeg finder sådan et helt mønster frem i det. Det er tit, at jeg bare gør sådan noget, og så bliver det ikke til mere. Men nogle gange, så kan der være et eller andet, jeg finder, som jeg kan arbejde videre med derhjemme. For det, du sidder her med, det er sort-hvidt. Ja, det er bare en blyant på det hvide papir. Det er meget sjovt en gang imellem at prøve, og hvordan det går. Jeg er jo mest til at male akvarel og udtrykke mig med farver. Men jeg har også godt af at prøve det her en gang imellem. Og i dag har jeg ikke farverne med, så er det meget sjovt lige at prøve lidt. Vi er nu kommet på besøg i et atelier i den gamle del af Middelfart. Det er ganske vist en gråvejrsdag, og det passer slet ikke til stedet her, for her er der altid solskin. Mm. Det er det, der ligger i det, du laver, Nina. Mm. Det er det, jeg forbinder med dig. Det er solskin. Mm. Det er nogle fantastisk positive, dejlige billeder, som man kun kan blive glad over at se på. Tak. Hvordan har du selv med dem? Jeg har det godt. Jeg elsker at lave billeder. Og jeg er meget positiv i mit udtryk med min kunst. Det er jo også det, at man fornemmer, når man kigger, når man ser på din udstilling, når man får lov, som vi har fået nu, og bladrer lidt i det, du har liggende, så er det jo det livsbekræftende, vil jeg kalde det, du udtrykker. Mm. Ja. Det er naturen, du udtrykker. Mm. Men du er jo københavnerpige. Nej. Jeg er vokset op i Lillerød. Lillerød? Nå ja, det er jo ikke København. Nej, det var rigtig ude på landet. Det var på landet. Da jeg var lille, i 45. Ja. Ja. Så jeg først kom til København som 13-årig. Okay. Så jeg synes, at jeg er et landbarn. Du er et landbarn? Ja. Det er måske det, der har sat sig fast hos dig. Ja, det er det måske. Det er i hvert fald mange små ting, jeg har, som jeg bærer med mig hele tiden. Oplevelser fra naturen, da jeg var lille. Altså, et af de emner, jeg vender tilbage til igen og igen og igen, det er mos og lav. Jeg synes, det er en mikroverden, som er ligesom det er små bitte landskaber. Når man dykker ned i dem, så er det jo ligesom de store landskaber, hvor man finder de små detaljer. Og så er jeg jo sådan en mønsterfinder. Jeg elsker mønstre, fordi jeg... Det er det oprindelige, at jeg har været stoftrykker og har arbejdet med at finde mønstre i alting. Så jeg finder mine masser af mønstre, når jeg går ned i mosset. Og der gør jeg også det, at jeg kan mærke, at jeg lærer folk at se det. Fordi, det har vi aldrig set før. Er der virkelig så meget forskelligt dernede? Altså, jeg har jo altid rendt og leget ude i vores have og ude i skoven. Og sammen med min bror, vi var nogenlunde jævnaldrende. Og det har jo præget mig meget, at jeg har altid holdt meget af blomster. En af de steder, et af mine yndlingssteder, det var en eng. I engen, der gror de fantastiske, vidunderlige planter, som jo efterhånden er udryddet, fordi der er ikke så mange enge mere. Men der er... Det er en af de ting, der virkelig har gjort et stort indtryk på mig. Efter skole og ung pige i huset og alt det der, så var min mor flyttet til Jylland, og så sagde hun, nu skal du over til Skals, fordi det er vist den vej, der passer dig bedst. Og det
kom jeg så som elev. Et 5 måneders kursus, Skals håndarbejdsskole, fantastisk skole, oppe 12 km nord for Viborg. Det har sat mig i gang med at komme videre, fordi jeg blev der hængende som en slags hjælpelærer, og tegnede så og ville på Kunsthåndværkerskolen i København. Og det kræver, at man kan tegne og vise noget frem. De skal kunne se, at man kan noget. Og jeg var der i 2,5 år, og så søgte jeg på skolen og kom ind i 65 på tekstilskolen. Hvor jeg så har lært at væve fra den ene ende til den anden. Fordi dengang der var det en gammeldags skole. I dag er det noget helt andet. Nu er det en akademisk uddannelse, hvor man mere skal tænke og skrive og formulere sig. I dengang der var det hænderne, der var det vigtigste. Og vi lærte at lave vævning og stoftryk. Ja, man kan også sige, der er ingen tvivl om, i det du laver, du har lært teknik. Ja. Og du har virkelig lært, at man skal fordybe sig i det. Ja, det var for begyndelsen hver gang. Det skulle vi lære. Det er stiliserede blomster. Ja, tulipaner på løg. Jeg endte med at trykke silke, og silke det bliver brugt som dekoration, som silkebilledetæpper, og jeg startede med at lave værksted med min klassekammerat og svigerinde, og vi var begge to stoftrykkere inde i Købmagergade, og vi gik rundt i byen og til modeforretningerne. Birger Christensen havde en butik med BC, der solgte vi tørklæder, og hvad hedder hun, Margit Brandt, købte noget af mig engang til noget modeopvisning. Og det var jo fantastisk. Når jeg ser i mine gamle regnskaber, hvad man fik for det, det var billigt dengang. Ja. Men det var så mange fantastisk, at man får solgt, og så udstillede jeg på Charlottenborgs forårsudstilling den ene gang efter den anden, og hvad man ellers kan. Noget med at lave udstillinger hele tiden, for at gøre sig kendt og komme videre. Nu har vi jo grundlaget for en ordentlig fest, nemlig duen. Ja. Og det er en af dine. Ja. Og hvad er historien bag den? Ja, den er, at jeg skulle udstille på Johannes Larsen Museet sammen med pilefletteren Bent Winkler i 2014. Og der er meget store vægge, og der tænkte jeg så, at jeg ville tage min gamle drøm op om at få trykt et stykke bomuldsstof til du. Jeg skabte som et mønster ud fra inspiration fra Alheds drivhus. Og Alheds drivhus, det er jo... Det er Johannes Larsens kones drivhus. Og der står to planter, som har inspireret mig til mønstret. De to planter. Og selvfølgelig skulle mit stof så hedde Alheds drivhus. Og ja, det er sådan i kort fortalt, hvad du har, handler om. Og du har fundet lavet i fire? I fire farver. En auberginefarvet og en denne her salviegrønne og en rød. Hindbærrød. Og det, jeg må sige, det er et fantastisk flot motiv. Ja, det er meget sødt og levende, og jeg har valgt, at det kun skulle trykkes i en farve, og ved at man trykker i en farve, så kan man få tre farver frem. Hvid farven, og når man laver prikker, så får man sådan en mellemtone. Så. Og så apropos Ben Winkler, ham har du præsenteret også i galleriet. Ja, han hænger og, der. Ja, og skal vi se, om jeg kan nå? Ja. Der kan du ikke nå op uden. Nej, det er en af hans kurve, som var med på udstillingen. Og Bent har jeg kendt i rigtig mange år, helt tilbage i 80'erne. Ja. Men hvad inspirerer dig ved at arbejde sammen med for eksempel Bent om en udstilling? Ja, det er, at man er kunsthåndværker. Begge to arbejder med hænderne, arbejder med håndværket. Og det gør Bent jo i allerhøjeste grad, og det gør jeg jo også med, når jeg maler. Og så har vi den samme indstilling til naturen og til miljøet, hvordan vi skal passe på det. Og ja, det er det, vi har med at gøre i alt, hvad vi laver begge to. Nu synes jeg også, vi skal se en af de andre duer. For lige at vise spændvidden. En af de andre farver. Ja. Vi har denne her, som er min yndlings. Jeg synes, den har sådan en flot farve. Og når man har den på sit bord, og har lyset tændt over den, så skinner den helt gyldent og varmt om vinteren. Meget hyggelig dug at have på. Men det er sjovt, det er mønster. Ja. Nej,
den farve får den til at virke meget mere kraftig. Ja, det gør den selvfølgelig. Og det er også, som tingene kommer endnu tydeligere frem. Ja. Måske også nu står den solskinsdag i dit atelier, og det giver selvfølgelig også en forskel. Ja. Ja. Og så bemærker mig, at det er sådan, det hedder rapporten, at hvad er den 40 cm? 40-60 cm? Ja, den er ikke ret lang. Nej. Den kommer igen der. Det er noget med, når man laver rotationstryk, så er valsen så også lang, og der skal rapporten så ligge rundt. Ja. Og kommer igen og igen. Der har vi et dynebetræk, jeg har lavet til en butik, der hedder Vivatex, som ligger på Blågårds Plads. Det er en, der hedder Hanne. Hun har en butik, hvor det hele er økologisk. Sengetøj og babyting og stoffer. Og så spurgte hun mig, om jeg ville lave et mønster til sengetøj. Og det er altså det mønster, der ligger her. Det er sengetøj. Det hedder altså Ninas Garden. Det er internationalt. Ja, og det vil så sige, at din have er blevet internationalt. Ja, kan man sige. Og samtidig kan vi sige, at nu ligger det oven på en af duene, som er fra Alheds drivhus. Ja. Og vi kan jo godt sige, at et slægtskab kan vi sagtens finde. Okay, det er lavet af den samme person. Ja, og det, man ser også dejligt, at man kan se, at det skal ikke være nybrudt hele, men at man har en linje i det, man laver. Mm. Ja. Og det er helt klart i det der. Mm. Og hvis man kigger godt efter i det her sengetøj, så kan man se nogle af mine figurer, som går igen i nogle af mine akvareller. Ja. Det er en rigtig, rigtig historisk plante i nogle af de gamle vævninger, som flere hundrede år gamle. Der var nogle af de første motiver, det var vibeæg og granatæble. Ja, og man har brugt naturen i meget af det, man har man kan sige, lavet i kunsthåndværker, i vævninger, syninger, altså broderier osv. Så det er jo en tradition, der også holdes ved lige på den her måde. Ja, det kan man godt sige. Men så gik du væk fra stoffet? Ja, fordi det er et svært materiale at bruge. Jeg fandt jo ud af, at jeg kunne skære min silke ud, ligesom et stykke papir, og sætte det i passepartout og ramme, og sælge det som billeder. Men billedtæpperne var sværere at sælge, fordi de er kostbare, og fordi det er uvant. Man er usikker på, om man kan hænge et stykke silke op på væggen, og om det kan holde til det. Ja. Men det kan det godt. Og jeg fandt jo så også på, når det skulle ud i offentlige udsmykninger, at ramme dem ind, så de hænger rundt omkring, rammet ind. Førhen så har jeg altid lavet skitsetegninger og har sådan prøvet at strege op, hvordan vil jeg lave min komposition, inden jeg begynder. Men jeg er efterhånden sådan, at jeg synes, det er meget sjovere, at jeg begynder bare at male. Jeg har en idé om, hvad der skal på billedet, hvordan det skal udvikle sig. Men det er en meget jeg går sådan ind i mit billede, og så arbejder jeg mig længere og længere ind i det, og så udvikler det sig efterhånden, og så har jeg styr på kompositionen på en eller anden måde, fordi at jeg nu har arbejdet med det i så mange år. Så du kan se det, der hænger op på væggen. Der har jeg fået sådan en tredimensionel dybde i det. Og jeg kan godt finde på at til sidst at hælde farve henover, ligesom jeg har gjort der med noget, der løber ind over, som hjælper med til at og få dybden frem i billedet. Ja, for det er der virkelig dybde i. Ja. Og i den der blå til venstre, der er det som om, der er nærmest er skyformationer bagerst. Ja, det er en mærkelig skyplante, den der. Det kan man godt se. Det er så også, så kan man fantasere om, hvad det egentlig er. Om det er himmel eller... Det er jo... Der er ikke nogen planter, der ser sådan ud. Der er ikke noget, der ser sådan ud i virkeligheden. Nej, men der er ikke nogen, der er i tvivl om, det er planter. Nej, det er rigtigt. Og så bruger du også den der med, at du har de hvide, der bliver stående, du har malet udenom, kan man godt sige. Ja, når man laver akvarel, så
er noget af det allervigtigste, det er, at noget af det hvide papir er tilbage. Så det synes jeg i hvert fald. Ja. Der er både noget med, at man kan få nogle hvide rande rundt omkring ens figur, når man maler dem. Der er godt nok ikke så mange, men alligevel, der er noget indimellem. Og så, at jeg ikke fylder hele papiret ud med farver. Jeg kan godt lide, at det er ligesom om, at det har jeg meget med at lave noget med, at den ene side af billedet, det er ligesom om, at er hun ikke færdig. Det er for, at der bliver mere spænding i billedet, når jeg har den der lyshed eller åbenhed over til den ene side. Lise Bea, som var direktør for Hjernesagen, hun spurgte mig for, det må være 6 år siden, eller 7, jeg kan ikke huske det, men jeg har lavet 6 gange, mener jeg, og så er det 7. gang i år. Hun spurgte mig, om jeg ville lave et billede, som de uddelte en pris hvert år, der hed Hjernesagens Ærespris. Og hun havde så valgt mig, fordi jeg ved ikke, hvordan hun har fået den frem til mig, men hun synes, jeg lavede nogle fine ting. Og så lavede jeg den første gang, og så næste år, så sagde jeg til hende, da hun kom og hentede billedet, jeg kender en, som jeg tænkte, du skulle bruge næste gang. Nej, jeg vil da have dig igen. Og det er så blevet til, at nu mener jeg, det er 7. gang, hun ringede til mig her for et par måneder siden og sagde, hvordan går det med æresprisen? Åh, hjælp, men jeg har jo ikke fået den lavet, fordi jeg troede ikke, jeg skulle lave den mere. Men så er jeg simpelthen gået i gang med at male nogle solsikker, fordi de skal være der. Og så har jeg bygget mit billede op fra den ene ende til den anden og i mange lag. Og det er jo så fordi, ja, der er blevet en stor forskel på de to billeder, jeg lavede nu, og så dem, jeg lavede for 7 år siden. Fordi jeg har udviklet mig og har bevæget mig, selvom man måske synes, at det er den samme strøm, der kommer her med alle mine billeder, men det er det ikke for mig. De er blevet meget specielle denne gang, hvor jeg går mere over i fantasi med planter og ja, vækster, planter og blomster. Og solsikkerne er der, fordi det er hjernesagens symbol, at solsikken rejser sig, hvis man er blevet hjerneskadet, så rejser man sig og kan en hel masse, ligesom en solsik, der kigger op over det hele og kan klare sig. Men du har også en anden ting. Du har et mylder af liv. Du har sammensat det, ligesom, næsten ligesom lige så fragmatisk som tilværelsen er sammen, så der sker noget hele tiden, ja. Og man ved aldrig, hvordan sammenhængen er. Nej. Men samtidig, så er der sammenhæng i billedet. Det er det, der synes jeg er det fantastiske. Mm. Mm. Ja, men det er jo fordi, at jeg sådan vil løsrive mig fra, i første omgang, vil løsrive mig fra den naturalistiske virkelighed, og så vil jeg abstrahere fra det og bygge billedet op i mange lag, og jeg bruger jo så rask væk af naturen, hvordan et blad er, hvordan en blomst er, og hvordan nogle stilke gør, og så fletter jeg det hele sammen i en pærevælling, men med en stram komposition alligevel i sidste ende. Men selvom solsikken, den er så deres symbol, ja. Og på liv, og i de billeder der, er der jo også liv, og der er et positivt liv. Ja. Det synes jeg bestemt. Og det må også være vigtigt, at lige bestemt den ærespris, det sted, eller hæderspris, det er med det positive liv. Ja, helt sikkert. Det er det, jeg skal udtrykke med mine billeder. Nina, vi står nu med en stor stak af dine bøger. Mm. Du har en af dem i hånden, til med den første. Det er den første. Ja. Ja. Og hvad er baggrunden for, at du har lavet bøger? Det er, at det er dejligt, når man har lavet en masse billeder, at man så også kan få ind i dem. Og man kan... folk spørger, om jeg ikke har noget, hvor der er et billede af det, jeg laver. Og så er det herligt at lave en bog, som når de har været på besøg på mit værksted, så kan de tage en bog med sig hjem. Eller på en udstilling, så kan de købe mine bøger. Ja. Ja. Du har lavet bøger, som er dine egne, og så har du lavet nogle... Ja, dine egne alle sammen, men så har du lavet nogle sammen med andre. Ja. Ja, jeg har lavet den første, som jeg selv udgav. Og så har Claus Dalby fra forlaget Klimatis, han har spurgt mig om, kom og spurgt mig, om jeg vil lave en bog. Og der lavede jeg så denne her. Året har 12 måneder, sammen med Søren Ryge Petersen. Og der var der til med en udstilling på Kulturøen. Ja, det er rigtigt. Der udstillede jeg her i Middelfart. Og
Og Søren kom og åbnede udstillingen. Ja, det er rigtigt. Ja. Men jeg lavede så billeder, som fortalte om året, og Søren han har skrevet en lille historie for hver måned. Og det er sådan en kalenderbog nærmest. Ja, ja. Fødselsdagskalenderbog. Ja. Man kan jo både bruge det gamle, og man kan selvfølgelig også bruge den på en eller anden elektronisk i dag, men den er nu også lidt sjovere. Ja, det er rigtigt. Og så, men jeg skal lige sige, at det var faktisk det sjove, da han sagde, at han skulle overbevise sig om, at han skulle lave en bog sammen med dig. Ja. For hvad var det sådan noget husmorkunst? Noget den stil, sagde han. Ja, og så blev han jo dybt betaget af det. Ja, og det var det, du inspirerede ham virkelig. Ja, det er rigtigt. Han var meget glad for at arbejde med det, sagde han. Ja. Så spurgte Claus Dalby, om jeg ville lave en bog mere, og der måtte jeg så selv bestemme, hvad jeg kom i bogen. Ja. Og der har jeg så lavet en bog, der hedder Mad og Mønstre. Og det er fordi, jeg synes, at det med maden, der er mønstre i maden. Hver gang man skærer noget over på sit køkkenbord, så ligger der et mønster. Og det har jeg altid været så fascineret af. Så derfor synes jeg, at den skal hedde Mad og Mønstre. Og jeg har også tegnet mønstre i bogen. Og så skulle der jo også noget tekst. Se, der er et porremønster. Så har jeg jo skulle have en tekst med i bogen. Og for hver ting, for eksempel rødspætte, der har jeg så skrevet en lille historie. Nej, der er så skrevet om rødbede. Og så kommer den der. Der er rødbedemønster. Ja. Og avocado. Og så er der det, som jeg synes er det mest flotte ved den her bog. Det er, at jeg har ensfarvede sider med, som laver en skaber en dejlig ro i bogen. Og det er også malet. Jeg har malet med akvarel et helt stykke papir. Så det er ikke bare et farvet stykke papir, der er lagt ind, men det er et malet stykke papir, der er trykt, som jeg har malet det. Og det var Ludvig, min søn, som har layoutet alle mine bøger. Han sagde, kan du da ikke lave mere orden i den næste bog? Fordi den første, den var meget svær at layoute, fordi jeg havde lavet så mange billedsider, hvor jeg fortalte en hel masse, og så skulle man pludselig til at lægge billederne ind ved siden af hinanden, og det lavede rod. Og så har jeg lavet orden i den næste bog, og det er jeg meget lykkelig for, fordi jeg synes, det gør bogen så dejlig. Ja. Ja. Og så min tredje bog til forlaget Klimatis, det er denne her, en kalender, hvor jeg har lavet 182, er det det, der bliver et halvt år opslag. Det må det være. Sådan som man har. Når man har sin opslag sådan der, så kan man have den liggende i 4 dage, og så er der igen til de næste 4 dage. Så man kan have den liggende på sit bord som et bordbillede. Ja. Så får man hele tiden nye impulser. Ja. Og så er der også, hvor man kan sætte fødselsdage ind. Og så formoder jeg, at billederne passer til årstiderne. Ja, det gør det. I et rimeligt omfang. Ja, ja. Og det er så fra... desværre så har jeg fjernet, hvor det er fra. Det er lidt ærgerligt, men... Det ser jeg bagefter, at det burde have stået der. Når det er for Bornholm, og når det er for Samsø og Fanø. Det er rigtigt. Så, ja. Og der er også nogle tekstile billeder i. Der er nogle striber og nogle mønstre. Det kommer der altid der, hvor jeg laver noget. Og så har jeg sammen med Peter, min mand, vi har lavet en bog, den udkom i 2009. Og vi lavede en bog 2 år før kommunen blev lagt sammen til en stor kommune, der sagde vi, skal vi ikke lave en bog, hvor Peter fortæller, og jeg maler. Og det er så blevet til de her 2 bøger, som passer sammen, hvor Peter har skrevet historier og taget fotos, og jeg har malet landskaberne. Og jeg har jeg har malet sådan, som der ser ud, så man kan se, hvor det er, jeg har været. Det er det, jeg ønskede med bogen. Det vil sige, at det er en kunstnerisk dokumentation af landskabet på det tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Det var en dejlig ting at arbejde sammen om. Jamen Nina, her har vi på bordet en æske. Mm. En ualmindelig smuk æske. Mm. Og den udtrykker jo egentlig på mange måder... Også den måde, du arbejder på, det skal være høj kvalitet på alle felter. Både det kunstneriske, men også det håndværksmæssige. Mm. Og bare det at se på æsken, så bliver man glad.
Ja. Men når man så lukker den op, så bliver man jo sådan set endnu mere glad. Ja. Låget på indersiden, og hvad der ligger i det. Ja. Og for inden i det ligger der et smykke. Et smykke. Og det er et af dine smykker. Ja. Og det er lavet af papir og sådan noget gammelt nylon, som er fundet over på stranden på Fanø. Det skal være det der, der er slidt og vandtæsket. Sådan så, at det er lidt slidt i det. Og så har jeg lavet mine papirtryk, smykker, perler, hvor der er tryk på begge sider. Og så har jeg en lille sølvlås, og så har man et smykke. Jamen, jeg har set dig sidde og nørde med det, når du skulle lave et arbejde uden lige. Ja, akkurat test. Men også det med, at man skal have en tålmodighed, som er helt fantastisk. Ja, det skal man. Det har man, når man arbejder med sådan noget, for det skal man have. Og det tager sin tid. Og jeg kan sige det sådan, at det er, folk bliver forundret, når de ser til, hvad er det? Ja, det er også noget underligt noget. Ja. Det er fordi, vi havde, jeg var med i en fynsk kunsthåndværkergruppe, og der havde vi en udstilling, der skulle være inde på Stiftmuseet i Odense, og den hed Smykkeskrinet, hvor vi havde inviteret smykkekunstnere med. Og så ville jeg også lave smykker. Jeg lavede også billeder til væggen, men jeg havde lyst til at lave papirsmykker. Og da jeg var på Fanø, og jeg kommer en gang om året, fordi det er et af mine yndlingssteder i Danmark, Der fandt jeg frem til, hvordan jeg skulle lave mine smykker, fordi jeg på stranden fandt nylonsnøren, og jeg havde taget mine papirer med, og så fandt jeg ud af, hvordan jeg skulle skabe dem. Og æskerne, dem har jeg også lavet med mine trykte papirer, og lavet æskerne, som man nu engang laver æsker. Man skærer sådan noget, bogbinderpap ud, og beklæder med papir, og det er et meget stort arbejde, faktisk. Så har jeg lavet nogle forskellige nogle. Denne her, den lavede jeg også derovre på Fanø. Den er sådan, det er papir. Små firkanter. Og så er den, når man ser mig fra den ene side, så bliver den farvet, og fra den anden side, så bliver den hvid. Ja. Det er fordi, at papiret vender den samme vej hver gang. Og den er sådan, så den lægger sig så fint, fordi papiret er trykt på den ene side, og det gør, at det bevæger sig, runder lidt, og så klapper det ikke helt sammen. Hvis nu de havde været helt flade, så havde det samlet sig. Ja. Derfor det falder så smukt. Jeg synes det var en sjov. Fantastisk. Ja, og så har jeg lavet spændet her af det er horn. Og det farveskift, der kommer ind, det kan man virkelig se. Ja, meget. Den ligger her i en æske. Og den er også med et trykt låg, men det, der er jeg trykt ovenpå en akvarel, kan man se her. Og her har jeg nogle. Er der en i den? Der er også noget. Og her, der har vi en lille en. Den har fået en lille akvarel indeni, og det er en akvarel, der er trykt på. Og er det et armbånd, det der? Det er et lille halsbånd. Og ved du, hvad det er? Det er mos, jeg har flettet ind i, men det kan man jo næsten ikke se. Det er ligget der i. Hvor gamle er de? 5. Og de er 13 år gamle. Man kan ikke finde. Det er mos, jeg har flettet ind i nylonsnøren. Men det er blevet så faldet, så det er lidt skavanket. Sådan. Og her, der har jeg lavet en perlekrans med lysesiv. Jeg har skåret i stykker. Og der gør den det samme igen med farverne. Den ene vej og den anden vej. Det synes jeg er så fint. Og så er det et stykke lysesiv, jeg indimellem har brugt som en perle. Lysesivene, det er dem, der altid står tilbage på strandingen, og fordi dem spiser dyrene ikke. Nej. Og den sivet har en lille marv indeni. Og lysesiv hedder det. Det må være, fordi man har brugt dem som vær, tror jeg nok. Okay, ja. Dengang man ikke havde lys. Ja, så det er altså noget, jeg har gemt. Thank you.
Det her, det er kunstnerhuset i Sønderho, og det er et vidunderligt sted. Jeg kommer her en gang om året, og især når det er vinter. Og så sidder min mand og jeg herinde i huset og har det helt fantastisk. Vi kan læse og skrive, og jeg sidder og maler. Det er et fuldstændig gammelt, gennemrestaureret hus, som det er ligesom at bo i et hus i den fynske landsby, eller på Frilandsmuseet. Der er ikke noget, der er nyt sådan. Det er med de gamle fliser på alle væggene, og ja, der er rigtig dejligt. Ro og fred og skøn natur. Hvordan er din tilknytning hertil? Det er blevet. Jeg har aldrig været på Fanø, hverken som barn eller voksen. Ikke før i 91, hvor jeg fandt ud af, at jeg har hørt om det mange gange. Billedkunstnernes Forbund, som jeg er medlem af, har det her hus. Og første gang, vi var her, der blev vi helt betaget af det, og vi har kommet her siden. Det er altså 49. gang, jeg er her i dag. Naturen, er det den, der er din inspiration hele vejen? Det er både naturen, og det er roen, og ja, det er jo naturen, jeg bruger i min kunst altid. Den frihed, der er ved at se på naturen og bruge naturen, og den er jo uendelig, og den er vores allesammens. Det er ikke min, det er vores allesammens. Men herover får du sådan en natur, der er vidt forskellig fra den, du har i dagligdagen derhjemme i Søndergade. Ja, helt bestemt. Og den elsker jeg. Den er så ydmyg og så stille og så på en måde ensartet og samtidig så varieret og forskellig, fordi den følger vejret, og man er jo simpelthen i naturen sådan fuldstændig, når man er her. Ja, nu siger du, den er ydmyg. Ja. Man kan også bruge et andet udtryk, den er kolossalt stærk. Ja, bestemt. Den er også stærk, og den er voldsom indimellem. Og den er også stille. Men når jeg siger ydmyg, så er det sådan plantevæksten. Det er det samme, der gentager sig, og alligevel forskelligt hele tiden. Og ja, planterne, der er ikke store strålende blomster, det er ikke dem, jeg er betaget af. Det er de små bitte mikroskopiske ting, de mos og lav, og som sivende gror. Og det er det, vi ser i mange af dine akvareller. Ja, det er det. Hvad betyder det at lave en fællesudstilling? Det giver, jeg har glædet mig til at kunne invitere Nina, fordi jeg har fulgt hende gennem mange år. Vi har gået i skole sammen i sin tid. Og da vi lige var færdige, jeg blev 2 år før færdig end dig, der havde vi sjovt nok, selvom vi ikke så hinanden, så brugte vi de samme motiver. Vi har ligesom altid haft samme ideologi om, hvad billeder vi ville lave. Men du lavede dem på silke, og jeg omsatte dem i vævninger. Men så sidenhen gik du over til at lave akvareller. Og der var jeg helt færdig, fordi jeg synes, der er så stor arbejdsglæde i Ninas billeder. Og det, at du kan lave store ting, man kan se på afstand, hvor der sker en masse, og man kan gå hen og nærlæse dem, det gør, at det må være en drøm at have dem hængende hjemme hos sig selv. Nå. Så kan vi sige, at det er det også. Ja. Jeg har fornøjelse af hende. Ja. Ja. Men hvordan inspirerer hinanden? Ja, hvordan inspirerer vi hinanden? Altså sådan livsglæde, vil jeg sige. At vi har kendt hinanden altid og mødes sådan en sjælden gang imellem. Og arbejder ud fra det samme. Vi har begge to været under tekstilskolen
i København, Kunsthåndværkerskolen, og det er ligesom det samme udgangspunkt, vi har haft. Vi har haft de samme lærere. Ja. Det. Men vi har også haft de samme inspirationer udefra, altså i den tid. I de år, vi gik der, der var der nogle bestemte ting, der ligesom var ind at gøre. Og dem, de har siddet i baghovedet på os begge to. Og så er det også altid inspirerende at komme og se hinandens værksteder og se, hvad man er i gang med nu. Ja. Nu kan jeg se, at I bruger begge to naturen. Du bruger primært dyrene, ja. Og Nina, du har mest planter. Ja, det må man sige. Ja. Jeg er ikke så stærk i dyrene, og heller ikke mennesker. Så det holder jeg mig fra. Jeg kan godt lide at lave noget, man samtidig morer sig over. Jeg vil gerne have, at det kunstnerisk er så optimalt som muligt, men jeg vil også gerne have, at man har en lille smule kluklatter bagved det, man har lavet. Det er mit ideal. Ja, det kan man godt se. Ja. Det er jo også det dejlige ved dit. Hvad er dit? Ja. Mit ideal, det er naturens skønhed og forskellighed og mangfoldighed. Der er jo tusind ting at se, og man kan jo aldrig gøre det lige så godt, som den er, men man kan prøve det lige så godt, man kan. Og der har jeg sat mig for, at jeg skal male, som det ser ud.